Mette Graversgaard, 2 danske rekorder på en dag. Hvordan føles det? Det føles rigtig godt, synes jeg. Så ja, det havde jeg ikke lige regnet med. Er det der, hvor din form ligger nu? Til danske rekorder hele tiden, eller hvordan ser det ud fremadrettet? Det er svært at svare på. Jeg synes egentlig, at min form er rigtig god. Jeg har haft en rigtig god træningslejr nede i Sydafrika, hvor det kører rigtig godt. Så ja, jeg glæder mig til at se, hvordan den her sæson den kommer til at forløbe. Indtil videre er det gået meget godt. Hvad er næste skridt på indendørssæsonen så? Næste stævne, det bliver Nordkampen i Finland. Og hvad håber vi på der? Der håber vi på at blive endnu stærkere. Fedt.